Greve, Solrød, Stevns og Køge Kommuner underskrev i dag en fælles kulturaftale med kulturministeren. Borgmestrene var der, embedsmændene var der, og kulturministeren var der ikke. Her var nemlig blevet forsinket af et statsråd hos dronningen. I mellemtiden blev alle underholdt af elever fra områdets musikskoler. Formålet med dagen var at underskrive den nye kulturaftale mellem Greve, Solrød, Stevns og Køge Kommuner samt Kulturministeriet. Jeg forventer, at vi kan lave en række projekter, også varige kulturelle tilbud til borgerne i Køge, men som også kan benyttes af de andre kommuners borgere. Rent faktisk har vi jo allerede sat en række ting i gang. For eksempel vores teaterskole er et godt eksempel på noget, som ligger inden for kulturaftalen, også vores billedskole osv. Så der er en masse muligheder i det her. Den betyder for det første for de fire kommuner, at vi har endnu et fællesskab at være sammen om. Og for borgerne betyder det, at, og vi ved jo, vi har hørt, og sådan er det, at borgerne er ligeglade med kommunegrænser som sådan. At vi kan give nogle flere tilbud. Vi har mulighed for at løfte noget stærkere. Og endelig ankom ministeren. Også han var fuld af lovord for kulturaftalen. Det er vigtigt, at der er kulturtilbud alle steder i Danmark, og også i den her region, som jo er tæt på København, hvor der er mange kulturtilbud, men det er også vigtigt, at man har nogle i sit nærområde. Og de ting, man laver her, det er jo alt fra strandaktiviteter til museumsaktiviteter til musikskoler. Det synes jeg er flot, det er fantastisk, at de fire kommuner samarbejder, og det vil vi godt hjælpe med til at støtte. Aftalen blev underskrevet under højtidlige former på Vallø Slot, og borgmestrene er begejstrede for aftalens muligheder. Ja, det betyder rigtig meget. Både det, at Københavns sydkommunerne som princip bebinder sig til hinanden på den her måde og indgår i et kommunesamarbejde, men også fordi, at der ligger en masse fremtidige muligheder i det, hvor det er, at vi som mini-region i regionen Københavns syd kan være med til at gøre opmærksom på, hvad er det for nogle tilbud, vi kan have, og på sigt måske både tiltrække borgere, besøgende, turister og virksomheder. Den er historisk på den måde, at det er jo første gang, man har en fælles aftale med Kulturministeriet om at gøre nogle ting, og dermed også få økonomi til nogle ting. Og det er det, der giver et løft på det fremadrettede. Hvordan vi kan udnytte den, det har vi ikke helt svaret på endnu, men vi har en række eksempler, vi kan begynde at bruge, og det er dem, vi nu tager fat i. Kulturministeren bidrager blandt andet med en pose penge, og Brian Mikkelsen glæder sig til, at borgerne gør brug af aftalen. I de aftaler der er der oplevelser. Det er et fællesskab. Det er jo alt, som sagt, lige fra musikskolen til talentudviklingen, til de stryger, som vi kan høre her i baggrunden, til idræt på stranden og til dans på stranden. Så det er mange forskellige ting. Det er oplevelser, det er fællesskab. De fire kommuner kalder deres samarbejde for Kulturregion København Syd, og arrangementet på Vallø Slot sluttede med, at kommunerne ligeledes indgik en aftale om et kulturelt samarbejde med Region Sjælland. Kulturaftalen løber indtil videre til 2011.